Se, så er vi oppe i Gerlev, og der ligger Palles hund. Den er international, den er inden for fødselsdagsbordet. Det er jo Jonna, der har fødselsdag i dag. Så. Og der har vi så fødselsdag. Nu er vi så på vej til købmanden, fordi Palle han dem, der køber ud. Der er jo gadekæret. Byens gadekæret. Og der har vi så købmanden. Det er så Robert, der synes, at Robert og Palle datter. Der er så fødselsdagslagkagen. Til hvor meget I havde drukket, hvor mange shots I havde lavet, hvor mange gange, hvor mange gange, du skulle have et samtale. Der var én samtale. Og Bjarne og Susanne. Så må vi se, om vi kan bøje på deres hund senere. Susanne og Bjarnes hund. Må lige. Vi sidder Sauda ude og kigge på blomsterne. Og så skal hunden hen og kigge til Sauda. Er der dækket op til aftensmad til Jonas fødselsdag? Så skal vi have god mad.